Hjertelig velkommen til Grøn Musikbranchedag, og vi skal jo ikke glemme, hvem det er, der står bag. Det er Rytmisk Musikkonservatorium og Dansk Musikerforbund, der inviterer ind til en hjertelig samtale om fremtiden, om bæredygtigheden, om klimaet. Og nu er vi kommet til sådan en grøn inspirations-dating-seance, hvor at vores første skønne levende billeder på scenen er Mads Flarp Christensen, som er generalsekretær i Greenpeace, og også er her, fordi han også er talspersonen for Broen til Fremtiden, som vi skal høre mere om. Og så er Tom her, Tom Christensen, som er Frederiksen, jeg vil også kalde dig, hvad var det for noget? Tak. Tom Frederiksen, som har et politisk værv her i Dansk Musikerforbund, og i øvrigt har et livslangt virke som udøvende musiker, både foran og bag os, håber vi. Så I skal være især lige sådan give et take på, hvad Broen til Fremtiden er, og hvordan kunsten kan virkelig have en vigtig rolle i forhold til bæredygtighed og til klima. Og vi glæder os rigtig meget. Og Mads, han ligger for. Skal vi ikke sige rigtig hjertelig velkommen derude? Kom så. Tak skal du have, Trine. Ja, altså, tak for invitationen. Det er utroligt fornemt selskab, og jeg er super glad for at være her. Jeg ved jo, at I har brugt meget af dagen og bruger meget af dagen her på at diskutere bæredygtighed inden for jeres branche, men jeg vil tillade mig at fokusere lidt mere på, hvad så nogen som mig synes er vigtigt i forhold til, hvad I kan bidrage med i forhold til bæredygtighed og den grønne omstilling for os alle sammen. Fordi det er simpelthen uhyre vigtigt, og hvilken rolle kunst, musik kan spille i den. Og det må jeg ærligt sige, at det er med utrolig stor ydmyghed, at jeg taler om det, fordi jeg tror jo grundlæggende på, at I ved væsentligt mere, end jeg gør, om hvad musik og kunst kan, og hvilken kraft, der ligger i det. Men jeg tror, mit helt simple budskab vil være, at det bare er utrolig vigtigt for mig at sige højt og tydeligt til jer, at for sådan nogen som os i Greenpeace, der er vi ikke et øjeblik i tvivl om, at vi ikke har en jordisk chance for at klare den utrolige, vigtige, grønne omstilling, der er nødvendigt for, at vi kan klare klimakrisen, hvis ikke vi har kunsten og musikken og en masse andre ting bag os og er med i den omstilling. Det tror jeg er helt nødvendigt for at kunne få befolkningen med, for at kunne få hjerterne med, og for at kunne klare det. Og det er jo det, som I kan, og det musikken kan. Det er utroligt fedt, det der med at snakke om klima nu om dagen, ikke? Fordi man behøver ikke at bruge halvdelen af foredrag eller halvdelen af tiden på at fortælle om, hvilken krise vi står i. Det er de fleste heldigvis ved at være enige om. Altså, vi ved, at vi mister arter i et uhyggeligt tempo i øjeblikket, op mod 1000 gange hurtigere, end vi gjorde før mennesket blev aktivt på planeten, og vi mister skov, vi mister landbrugsjord, vi har en kæmpe krise i vores have, og vi ved, at vi allerede nu er ved at passere nogle af de meget vigtige tipping points, som kan bringe os, hvad skal man sige, ud over kanten i forhold til, at vi ikke kan gøre dem om, at de accelererer klimaforandringerne, at de er med til at forhindre os i rent faktisk at håndtere problemet. Den gode nyhed er, at det er ikke for sent endnu. Altså, vi kan stadigvæk nå det. Det er det, klimavidenskaben fortæller os, men det kræver bare, at vi i løbet af de næste 9 år cirka får halveret vores CO2-udslip. Ellers så har vi ikke en jordisk chance for at holde os inden for det CO2-budget, som videnskaben fortæller os, at vi er nødt til at gøre. Så det er helt afgørende. Altså, det er på den måde et helt unikt tidspunkt i menneskehedens historie, vi står i øjeblikket. Altså, vi har grundlæggende 2 valgmuligheder. Den ene, det er, at vi tager den svære vej, som handler om at gøre nogle af de ting, som vi gør i dag, på en anden måde, på en bæredygtig måde. At vi tager den grønne omstilling seriøst, og at vi erkender, at det har nogle omkostninger for os, både økonomisk, men også i forhold til at skulle redefinere den måde, vi tænker på, og hvad vi definerer det gode liv som. Og den anden valgmulighed, det er jo grundlæggende at lade stå til, og så vente på, at klimakrisen indhenter os, og så prøve at tilpasse os så godt, som det nu kan lade sig gøre.
Og det er ikke en særlig attraktiv valgmulighed. 2019 var jo ret unik, og jeg synes, at der er rigtig meget inspiration at hente fra 2019, fordi det var jo et år, hvor vi ikke bare i Danmark, men rigtig mange steder i verden, så en helt unik mobilisering. Folk på gaden, unge med Greta Thunberg i spidsen, men også progressive virksomheder. Vi så nye alliancer. I Danmark så vi den her Broen til Fremtiden, som jeg også er talsperson for, og vi er så heldige også at have Dansk Musikerforbund med i en alliance af fagforbund og miljøorganisationer, som er gået sammen for at prøve at finde nogle svar på, hvordan vi kan lave en grøn omstilling, som også er socialt retfærdig og bæredygtig, og finde løsninger på arbejdspladser og finde løsninger for det politiske niveau, sådan at man gør livet lidt nemmere for vores politikere. Men det moment, som vi havde i 2019, der er den dårlige nyhed jo, at 2020 jo med corona og med kortsigtet politiske tænkning, despoter rundt omkring i verden og rigtig mange andre ting, truer med at stikke en kæp i hjulet på det momentum, vi havde i 2019. Og derfor er klimakampen mere vigtig end nogensinde før, selvom vi har fået i Danmark en klimalov, og vi har fået en 70% reduktionsforpligtelse og den slags ting, jamen så er der ikke nogen vej udenom at sige, at vi er meget langt fra at have vundet noget som helst, der batter endnu. Altså vi ser jo desværre, at vores politikere, særligt vores regering, jo ikke rigtig har forstået, hvad det er for en opgave, de har fået, og hvilket mandat de har. Det går rasende langsomt, og vi har spildt nu næsten halvandet år og set meget lidt handling og vilje. Så der er altså mere brug end nogensinde før for at holde trykket op og for, at alle gode kræfter står sammen. Jeg tror ikke, der er en eneste miljøorganisation i verden, som ikke ser kulturen, musikken, kunstnere som en helt uundværlig del af klimakampen. Altså, og det er en helt kynisk betragtning, der er baseret på erfaring. Og det leder mig frem til at sige, at jeg tror, der er tre ting, som musikken og som kunsten kan bidrage med, som ingen andre kan bidrage med. Den første, det handler om det her med, at vi jo bare erkender, at de sidste 40 år, de har vist, at fakta og viden og videnskab, det gør det bare ikke alene. Altså, vi er nødt til at få kunsten til at hjælpe os med at forstå klima- og biodiversitetskrisen, som vi står i, på en måde, så vi kan mærke den helt ind i vores hjerter. Altså, klimavidenskaben er selvfølgelig vores primære kilde til at forstå, hvad der sker i dag og i fremtiden. Og det er jo, når vi taler om klimaforandringerne, så er det jo data og grafer og rationelle argumenter, som kan hjælpe os på vej. Men vi må bare erkende, at hvis det var fakta og viden, der kunne løse klimakrisen, så var den jo løst for 40 år siden, da vi fik viden til at handle. Og det er ikke sket. Så der er for mig ingen tvivl om, at vi skal have hjerterne med. Og vi skal have fortalt nogle historier om, hvad det er for nogle problemer, vi står i, på en måde, så folk kan relatere til dem emotionelt. Lige så meget som med deres hoveder, hvis ikke mere. Og det er jo for fanden det, som musikken og kunsten kan. Den anden ting, jeg tror, der virkelig kan bidrages med, og det er jo det er også selv relateret super meget til, det er jo, at musik og kunst kan jo engagere og mobilisere. Altså, jeg kan ikke komme i tanke om en eneste social kamp, hvor musik ikke har spillet en helt afgørende rolle, altså hvem det er Vietnamskrigens protestsange, eller det er fagbevægelsens solidariske sange, eller hvad det nu er, ikke? Altså så er det bare, man kan ikke huske, hvad det er for nogle krav, der bliver stillet, men man kan i hvert fald huske musikken. Greenpeace, den organisation, jeg kommer fra, blev selv dannet under en Joni Mitchell-koncert i 71 i Canada. Så evnen til at få folk på gaden og engagere, altså det er jo for fanden unikt. Men måske det største bidrag, men også det sværeste og den største udfordring, som jeg håber kunst og musikken kan bidrage med, det er jo det her med at skabe nye fortællinger. Altså nye fortællinger om, hvad det gode liv er. Altså, jeg synes jo, vi kan se, hvor præget vi er af kulturimperialismen nu, ikke? Altså
hvordan forbrugerismen og hvordan den måde, vi tænker på nu, er formet af kulturen fra USA og andre steder, hvor destruktivt det også kan være. Og lige sådan, så må de nye fortællinger omkring, hvordan vi får værdi tilbage, som ikke ødelægger vores planet, det må jo lige sådan komme fra den samme kilde. Og det ved jeg jo godt ikke er spor nemt, men det ved jeg jo, at I ved meget mere om, end vi gør. Men altså helt afslutningsvis vil jeg bare sige, at jeg er jo super glad for, og det er jo så enormt fedt at se, hvordan musik og kunsten i dag spiller en aktiv rolle i kampen for en bæredygtig planet. Så det er jo ikke sådan, at man starter på scratch på nogen måder, men i hvert fald er budskabet herfra, at vores dør i Greenpeace står i hvert fald altid åben, og vi er super taknemmelige for alle, der har lyst til enten at bidrage hos os på den ene eller anden måde, eller bare til nogle af de tre punkter, som jeg har skitseret. Der er sikkert mange flere, som sagt, så I ved, I er garanteret helt sikkert væsentligt mere om det her, end jeg gør. Men tak for ordet. Ja. Er der nogle opklarende spørgsmål, noget man ikke lige... Godt. Tom, vil du så ikke take away... Det vil jeg gerne. Jeg hedder Tom Frederiksen og kommer fra Dansk Musikerforbund, og det er mig, der er klimatossen derinde. Og vi er mange. Gud skal lov for det. Altså selve aktivistdelen gemmer jeg lige til sidst. I har sikkert været inde på tidligere i dag, at det her slag er jo et politisk slag, der skal slås. Det handler først og fremmest om fordeling af ressourcerne på den her klode. Det vil sige, at vi har altså en masse lande i verden, som er bagud i deres levestandard i forhold til vores. Og så længe vi bare står og peger fingre af dem og siger, at det er dem, der ikke må forurene eller svine, så kan vi jo ikke hæve deres levestandard. Og det er jo det, udfordringen går ud på. Det er, at hvis vi skal hæve levestandarden for nogle mennesker i den her verden, så skal vi sænke den for nogle andre. Og det er os. Og det er derfor, det er så svært at nå frem til nogle politiske aftaler. Angela Merkel er måske den, der har sagt det allermest tydeligt. Hun har sagt, jeg ved godt, hvad der skal til. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal bære mad med at blive valgt igen. Og det er jo det, der er det skræmmende perspektiv. Men det er også det, der ligesom har været min indgangsvinkel til det i forhold til fagbevægelsen. At sige, i og med det er et fordelingsspørgsmål, så bliver fagbevægelsen også nødt til at være en del af den grønne omstilling. Og jeg tror, at der er mange fagforeninger, som er på vej ind i den kamp nu. I starten var det sådan med armen lidt om på ryggen, og sådan en eller anden formodning om, at enten så er man med ved bordet, eller også er man på menuen, og derfor blev de nærmest tvunget ind i det. Og der var vi jo ikke selv nogen undtagelse i Dansk Musikerforbund, skulle jeg helst at sige. Men der er ved at brede sig en bevidsthed om, at vi skal gøre det her sammen. Og det, jeg synes, der er fantastisk omkring Boende ved Fremtiden, det er, at det her er et samarbejde mellem fagbevægelserne og NGO'erne. Altså, det er ikke set før. Der har vi altså et stort og godt og solidt grundlag for at lave noget på tværs af organisationerne. Og vi er jo i Dansk Musikerforbund sådan lidt begge dele. Vi er også en interesseorganisation, udover vi er et fagforbund. Og vi har en interesse i at være synlige på det her klimaområde. Og hvordan er det så lige, vi gør det? Ja, vi gør det på den måde, at vi gerne siger, at vi gerne vil larme for klimaet. Vi kan stille os op med en guitar, eller med et orkester, eller hvad det nu måtte være. Jeg ved, at vi nu er til stede på Christiansborg Slotsplads, hvor der er en demonstration i gang, hvor Dansk Musikerforbund sætter et lydanlæg op. Fordi det blev vi bedt om, og så gør vi det. Og det er, som Mads så rigtigt sagde, det har vi altså gjort helt fra Ejls tid. Hvis der var et eller andet, man ville opnå, så fik man den lokale skjær til at stå og synge en sang om det et eller andet sted. Og det skal vi fortsat gøre. Men ud over det, så kan vi sige, hvad kan I gøre? Hvad kan vi gøre?
som enkeltpersoner. Altså, I kommer jo, I går på rytmekoncert, I kommer ud og skal spille enten i et orkester, eller som solister, eller det ene eller andet. Og hvad kan man gøre der? Ja, man kan i hvert fald gøre det, at i de forsamlinger, man sidder i, der kan man hver gang, der bliver truffet en beslutning, så lige række hånden op til sidst, inden referatet bliver skrevet, og sige, huskede vi lige klima i det her? Og det kan være med til at sætte det her på dagsordenen alle steder. Og det tror jeg til gengæld er vigtigt, at vi får snakket om det her i alle de sammenhænge, vi sidder i, om det er afdelingsbestyrelsen i jeres lokale boligforening, eller det er, alle de steder, hvor vi er til stede, der skal vi som klimapersoner kunne gå ind og sige, jamen det her, det er et ansvar, vi alle sammen skal træffe individuelt, men vi skal sandelig også gøre det kollektivt. Så altså inspirationen til den fortsatte kamp, den skal komme fra kunsten. Og så skal vi have nogen, der kan bære det videre ind i det politiske liv. Så det vi har valgt at gøre indtil videre, det er, at vi har valgt at stille os til rådighed for alle dem, der ringer. Både omkring klima og andre samarbejde med den københavnske fagbevægelse primært. Og det betyder, at der er blevet sådan lidt travlt. Nogle gange er det altså svært lige at kunne stille hold, når de ringer og siger, nu er der igen demonstration på Christiansborg. Sender I ikke lige en mand? Og sådan noget. Så ydermere, så er det jo sådan noget med, at det er, blevet sådan, at på grund af corona, at vi ikke sådan kan lave en stor samlet scene, hvor alle står foran. Så det er sådan noget med, at vi slår ring omkring Christiansborg med tog og banner med 2 meter imellem. Og så er der flere højtalervogne fra noget, der hedder Karma-kanonen, der kører rundt, og så går vi med rundt der og spiller ved det på de forskellige stationer. Så vi kan sagtens bruge nogle folk, som vælger gerne under fanerne. Så der er altså en ny aktivisme i gang. Jeg kan sige, at vi sågar har fået støvet vores gamle fane af i Dansk Musikerforbund, så vi nu kan bruge den. Det skete under OK18. Det er sådan en lille sjov historie, som jeg vil slutte med. At jeg fandt ud af, at vi ikke var repræsenteret i OK18, selvom det var vores overenskomster, der skulle forhandles. Og så tænkte jeg, det var da utroligt. Og så ringede jeg til min forbundsformand og sagde, jeg vil faktisk gerne ind og stå sammen med de andre forbund, sammen med fanen inden for en dansk arbejdsgiverforening, hvor de første forhandlinger skulle holdes. Og så bredt panikken sig, fordi hvor fanden var det nu lige den fane, der var blevet af, og ingen kunne finde den. Og det endte med, at jeg stod med en fane fra Københavns afdelingens jubilæum, med som et dannebrugsflag og en inskription, hvor der stod tillykke med dagen. Men det var lige meget, vi stod der. Og nu er vi med i alle mulige samarbejder, og det er ikke bare i Broen til Fremtiden, men altså også i Skulder ved Skulder-initiativet, som overmandler nu OK21. Så vi er med hele vejen, så hold øje med os, og vi holder øje med jer. Vi har jeres ryg, så bare kom an, hvis der er noget, vi kan gøre for jer. Det er så dejligt i disse tider, at der er nogen, der har ens ryg. Husk det. Skal vi ikke give en dejlig hånd for oplægget, og så tænker jeg også lige, at der selvfølgelig skal være nogle spørgsmål. Men altså, tusind tak for jeres oplæg her. Er der nogen, der har nogle kommentarer eller tanker derude? Der er simpelthen her. Vil du sige, hvem du er og hvor du kommer fra? Jeg skal være din stemme. Jeg gentager, hvad du siger. Diverse tiltag som den.
hjælper med. Men hvor placerer branchepersoner så i den her diskussion i forhold til mobiliseringen især? Det er mit spørgsmål. Ja. Vi har et spørgsmål fra en, der definerer sig som en brancheperson. Så det vil sige, at I har talt meget ind i musikeren og så videre, men hvordan skal man, agere som brancheposition i forhold til både det individuelle og det kollektive? Ja, er der nogle bud på det? Jamen, altså, det er jo et kæmpe stort spørgsmål, for det, som du siger, så er der så mange dimensioner at forholde sig til. Ikke? Men altså, jeg synes jo, der er flere ting, der er super vigtige. Det ene det er selvfølgelig, at som du siger, at man kigger på sin egen baghave, ikke? At man har nogenlunde styr på, hvad skal man sige, kerneområdet, at det er bæredygtigt. Ikke? Altså man behøver ikke at nøjes med at kigge på kanterne, men altså der, hvor man har det største aftryk, hvordan får man fikset det? Og, så det er jo sådan en egen baghave. Og det, som jeg nævnte før i forhold til, hvad er det, man kan gøre som faglig organisation eller som virksomhed, jamen det er jo at skabe rammerne sådan ens medarbejdere eller medlemmer eller andre, at de får lettest muligt ved at træffe de rigtige individuelle valg. Og det må man jo også kigge på. Men det, som jeg egentlig synes er mest spændende for organisationer, brancheforeninger, virksomheder, hvad det kan være, ikke? Det er, at de lader deres stemme blive hørt. Ikke? Altså, at ofte der er der sådan en tilbageholdenhed med at gå ind og engagere sig politisk, altså vi kalder det med fint ord advocacy arbejde, ikke? Altså at man siger højt og tydeligt, at man hører til den fløj, der rent faktisk vil en progressiv udvikling, ikke? Altså det er det, der er brug for lige nu. Altså lige nu og her, der står vi det problem, at vi har en regering, som har valgt at sige, vi tror ikke befolkningen er med os på den her, ikke? Og derfor må det ikke koste noget, det må ikke være besværligt. Og der må man bare sige, så kommer det ikke til at lykkes det her. Så kan vi godt tage en masse individuelle valg, vi kan godt lave en masse valg ud i virksomhederne, men hvis vi ikke er villige til at tage de svære valg på den samfundsmæssige klinge, så kommer vi ikke i mål. Og der tror jeg, at alle organiserede kræfter har en helt særlig rolle, fordi man har alle har adgang til nogen, enten det er lokalpolitikere eller andre beslutningstagere rundt omkring. Ikke? Så man må simpelthen op og også bryde det, som er en normal barriere, og du nævnte det også før, ikke? Det der med, at men hvad er det, vi lige skal synes om det? Og vi har jo ikke rigtig nogen ekspertise på det. Og der må man bare springe ud i det og sige, men det her, det er en vigtig del af løsningen. Det er, at alle, som kan og som har adgang til nogen, der er noget ved musikken, magtmusikken, vel og mærket, de må gøre det. Der er bestilt en sang, der hedder, det må gerne koste noget. Hvis der er nogen, der lige vil skrive den, så må gerne række hånden op i vejret. Der er måske nogen, der kunne lave noget merchandise, tænker jeg. Det må godt koste noget i nogle store mobiliseringer, demonstrationer derude. I øvrigt, så tænker jeg lige brugen til fremtiden. Er det ren mobilisering, eller hvad er det egentlig, I laver der på den bro? Jamen, det må jeg gerne tage. Jo, men altså, det er sådan to del, kan man sige. Altså, den ene del, det er sådan to søjler, ikke? Altså, jeg tror, vi er omkring, er det 28 eller 29 organisationer med nu, ikke? En lang række forbund, nogle af de store forbund, som FOA og Ingeniørforeningen og en lang række mindre forbund. Sådan en god vifte af fagforbund og så en 8-9 organisationer, sociale og miljøorganisationer. Ikke? Og samarbejdet står grundlæggende på to søjler. Den ene søjle, det handler om rent faktisk at hjælpe fagbevægelsen, vil jeg sige, fra vores side, om at prøve at finde nogle gode løsninger, som er de rigtige løsninger på arbejdspladser, lægge pres på, få de rigtige krav ind i overenskomstforhandlingerne. Så meget sådan det lokale og det arbejdspladsnære, og prøve at bane vejen for, at det kan gøres, og vi laver fælles arrangementer af forskellige slags oplysninger og slags ting. Men det andet ben, det handler vældig meget om at tale med én stemme i forhold til det politiske niveau. Altså prøve at blive enige om, hvad mener vi, når vi siger grøn omstilling på landbruget, eller en af de ting, vi er blevet enige om, det er for eksempel at sige udfasning af olieproduktionen i Nordsøen. Stop for den 8. udbudsrunde. Ikke? Det er sådan en relativt uvant område for musikerforeningen, kunne jeg forestille mig. Ikke? Men utrolig vigtigt, at der er rigtig mange stemmer, der siger det samme omkring den slags. Og det mærkes. Og en af de ting, at det har betydet, for eksempel, det er, at den helt store, og det vil jeg våge at påstå, at det er blandt andet på grund af, at der er skabt grobund for det her pres, det er, at FH, altså den helt store fagforening, at den også er kommet ud med en ganske progressiv handleplan på de her ting.
Jeg tror, hvis jeg lige må afslutte uden at bruge alt for lang tid, men jeg tror, en af de vigtigste spørgsmål lige nu, det er det her spørgsmål med, hvordan er det, vi får en folkelig opbakning bag, at den grønne omstilling koster noget. Og der ser jeg, at fagbevægelsen har en helt særlig rolle i kraft af alle medlemmerne og i kraft af, at mange fagforbundene også repræsenterer nogle af de lavest lønnede i samfundet. Ikke? Så hvordan er det, man får løst den der gordiske knude i forhold til at få lavet et afgiftssystem, eller hvad det kan være for nogle ting, som kommer til at gå ondt på nogle mennesker? Og hvordan er det så, vi med den anden hånd får omfordelt nogle værdier, så det ikke rammer socialt skævt? Og der kan vi i miljøbevægelsen lære en masse, fordi vi har indtil nu været sådan rimelig blinde for det. Ikke? Altså, vi har ligesom sagt, at klimaet det er det vigtigste. Men jeg tror, at vores erkendelse er, at vi får ikke løst de her store kriser, når vi virkelig tænker dem sammen og får løst dem sammen. Ulighedskrisen kan ikke løses uden at se på klimakrisen, og vi får ikke løst klimakrisen, hvis vi ikke håndterer ulighedskrisen, også både den globale og den nationale. Så at tænke de der kriser sammen, det tror jeg har været er et sted, hvor sådan et samarbejde er utroligt frugtbart. Lige en tilføjelse. Jeg ved ikke, om I har snakket om det i dag, men en af de grundlæggende ting i Broen til Fremtidens Arbejde, det er FN's 17 verdensmål. Og til det, du spurgte om, Mathias, der er virkelig inspiration at hente, også for altså, både arrangører, fagforeninger og udøvende musikere, at sige, hvad er det, FN har sagt om det her? Og det er der faktisk bred enighed om politisk, at man følger de 17 verdensmål. I hvert fald sådan på ved skåltalerne, det kniver det mere ud ved forhandlingsbordene. Men så hvis du som arrangør tænker, okay, hvad er det lige, jeg kan gøre her, så gå ind og kig på de 17 verdensmål. Du kan google dem, de ligger på nettet. Og der er altså virkelig inspiration at hente der. Ja. Jeg kigger ud på jer, og så tænker jeg, ja. Madsen stiller et spørgsmål til, hvordan vi helt konkret, uanset hvilken rolle vi har i musikbranchen, kan arbejde med de 17, FN's 17 verdensmål. Altså, det er lidt flabet svar, at man så fat i den ene ende og starter der. Men det mener jeg faktisk, at man, altså man kan sådan set, man kan starte fra højre eller venstre, eller gå lige, dykke lige ned i midten. Hvis man går ind og laver nogle initiativer, som er omfattet af de 17 verdensmål, så gør man ikke noget forkert i hvert fald. Det er klart, at det er en stor mundfuld at sluge, hvis man siger, at nu skal vi implementere alle 17 verdensmål i vores hensigtserklæringer her. Så får man travlt. Men man går ind og kigger på, hvad passer til os? Hvad ligger lige til vores højre ben? Og så tage det og tage udgangspunkt i det. Og som Mads siger, vær synlig omkring det. Ha' en holdning til det. Gå og sige, jamen, vi støtter det her. Det er det, vi vil. Vi vil den vej. Og det håber vi også, I andre vil. Og nu skal vi gå ind og trykke på de der politikere, så de kan blive overbevist om, at de har altså en befolkning, der gerne vil det her. Det viste sig jo med al ønskelig tydelighed i 2019, at det vil folk gerne. Er der så nogle andre dagsordner, der er kommet ind over nu? Nu er det sådan, det. Men jeg tror stadigvæk, at folk sådan i bred forstand godt er klar over, at den går ikke længere. Nu har vi fyret den af siden den industrielle revolution der i 200 år eller mere, 300 snart. Det kan ikke blive ved. Og det tror jeg, der er en bred bevidsthed om. Og den bevidsthed, den skal jo omsættes til handling på en eller anden måde. Og det er jo det, vi som organisationer kan sørge for sker ved at være synlige i det, vi gør, ved at gå ud og sammen med nogle andre finde sammen på tværs af brancher og alt muligt andet, og sige, okay, vi vil det samme. Så lad os nu komme afsted, og kære politikere, se nu at komme ind i kampen, se nu at få gjort det rigtigt. Så hvor er energien henne? Altså, vi snakker meget om den, nok ikke lige så meget inde på Folketinget på det her lige nu. Altså, det har jeg forstået. Og jeg har forstået, I snakker rigtig meget om samarbejde, I snakker rigtig meget om brede samarbejder. Er der andre steder, I kan pege på, at der er ligesom det der, vi kan hænger os fast
for ligesom at mærke, at der er liv i cellerne, der er flow, der sker noget, der er noget, der giver noget energi. Altså, hvor er det, vi kigger hen med jeres øjne? Jamen, vi kigger, som vi altid kigger, os gamle, sure, støjere. Vi kigger efter de unge mennesker, der gerne vil i gang med at lave noget på det her område. Og der er masser af dem, der foregår rigtig meget på græsrodsniveau. Og det skal vi suge op. Ikke suge op for at lukke det ned, men for at støtte det. Og simpelthen sørge for, at deres kamp bliver vores kamp. Så vi alle sammen gør noget for det klima. Så, og vi, altså man kan sige, vi bliver der jævnligt i Dansk Musikerforbund, for også fordi vi har mange unge medlemmer, konfronteret med, at vi ikke gør nok. Fint, så bliver vi holdt ind i kampen. Og det er sådan, det skal være. Og som sagt, vi støtter de der... Nu er det ikke mig, der lige var den på den i dag, men det er nogen, der hedder 360 grader, som holder... og det er sådan en rimelig aktivistisk gruppe, som måske også er lidt lige lovlig aktivistisk i forhold til vores smag, som nogle gamle nogen, som også er. Men ikke desto mindre, så støtter vi det, fordi det er et klimainitiativ. Og så er det heller ikke værre. Så det er energien er, og det er der, vi skal gå med. Hvorfor har du noget ekstra energi, vi lige kan hente nogle steder? Når man siger, jeg er meget enig. Altså det er jo, jeg synes, og jeg er også ved at nå en vis alder og sådan noget, ikke? Så det er jo ekstremt inspirerende at se, hvad der er sket de sidste 3-4 år i forhold til, hvem der er mobiliseret på det her, hvem der er på gaden. Altså, og spektret er der jo simpelthen fra det yderste og det ganske radikale, sådan vil jeg vil kalde Extinction Rebellion, ikke? Laver rimelig hardcore aktioner også, ting som vi i Greenpeace ikke vil gøre. Ikke? Så er der sådan nogle som os, så er der de unge i Fridays for Future, Greta Thunbergs bevægelse, der er klimabevægelsen 350, som du talte om, ikke? Og der er den grønne studenterbevægelse fuld af utrolig smarte unge studerende, som har masser af idéer og masser af kampgejst, ikke? Men så er der jo også bedsteforældrenes klimanetværk og klimaaktion, ikke, som er ude på gaden også at lave aktiviteter og påvirke politikere. Og så spektret er i øjeblikket helt utroligt bredt, og så oven i det kommer der så de mere organiserede organisationer, som Verdensturfonden, Danmarks Turforeningsforening. Altså, jeg tror ikke, man skal være blind for at sige, at der er jo sket noget. Altså, corona har jo gjort en masse godt, kan man sige. Ikke? Altså, vi er jo... Måden, som vi taler om natur og opdaget natur på her det sidste halve år, den lokale natur, ved Danmarks Turforeningsforening jo kunne bevidne, at det har jo betydet en kæmpe medlemstilgang for dem, men også opmærksomhed omkring de her agendaer for den lokale natur. Jeg har hørt, at de begyndte at få unge medlemmer. Ovenikøbet, ja. Og der er kun grund til at være optimistisk i forhold til den folkelige forankring og den folkelige engagement og vilje til at gøre noget. Så jeg er egentlig på det punkt meget optimistisk. Det er ikke der, problemet er. Altså. Ja, der kommer lige et spørgsmål, så tænker jeg, at det bliver det sidste. Ja? Jamen, jeg tænkte på, kan man gøre noget fra fagbevægelsernes side, eller fra virksomhedens side, eller optimalt set også fra politikernes side omkring, nu er blandt andet her med corona, så der er jo kommet meget øget arbejdsløshed. Og kunne man ikke kigge på, tænke helt radikalt, tænke, kan vi ikke oprette nogle nye stillinger? Det handler jo også ligesom om, hvor pengene går hen, og folk har jo mere tid til at kunne være mere aktivistiske, hvis det var en stilling eller anden form. Og er det noget, I har tænkt over eller snakket om på et eller andet tidspunkt i jeres respektive? Ja, vi har et spørgsmål om det paradoksale i, at vi er i en tid, hvor folk bliver arbejdsløse, og vi har ressourcer, og hvordan er det egentlig? Hvad kan vi gøre for at få nogle folk til at arbejde med den her, altså rent faktisk have et job? Hvor de arbejder med den grønne omstilling. Hvad skal der til? Jeg kan starte, men det er jo nok også noget, som du ved noget om. Altså, en af de ting, vi har brugt rigtig meget tid på, det er jo at sørge for, at alle de her milliarder, der lige pludselig sidder utrolig løst. Ikke? Altså, for et år siden, der kunne vi ikke have råd til en grøn omstilling, der kostede omkring 30 milliarder, fordi det var helt uoverskueligt. Men nu kunne man godt finde 300 milliarder. Og det er jo sådan set også glædeligt nok, at der bliver pumpet nogle penge ud. Ikke? Og der har vi jo arbejdet utroligt med at sikre, at de penge, der så bliver pumpet ud, at de bliver pumpet ud de rigtige steder, altså at de rent faktisk bliver brugt til at skabe den grønne omstilling, som vi skal igennem. Altså,
Og det holder sgu hårdt. Altså, der er utrolig meget konservatisme i det, ikke? Altså, der er meget mere villighed til at holde gang i hjulene på det, som var, og holde hånden under nogle ting, som var, i stedet for at prøve at tænke over, hvordan er det, vi investerer i fremtidens arbejdspladser, og hvordan er det, vi investerer i det, vi har behov for. Men de er der. Altså, der er en del milliarder i det, ikke? Og den store pulje fra EU, der begynder at flyde ganske snart på næsten 670 milliarder euro, bliver også en meget stor grad i den grønne retning, og kommer ved til at understøtte det der. Så hele samtalen omkring, hvad er det for nogle jobs, som vi må erkende, hører en anden tid til, og hvad er det for nogle jobs, der ligger foran os, det er jo en samtale, som vi kun lige er begyndt på, altså, og som ikke rigtig er i gang endnu. Altså, et godt eksempel er jo den tragiske situation med minkene i Nordjylland, ikke? Altså, vi ved, at det her er et trist levn fra en industriel landbrugsproduktion, som ikke er bæredygtig på nogen måder, ikke? Og det rigtige vil jo være, hvis man alligevel skal pumpe næsten 10 milliarder ud til det erhverv, så lad os da forbanden give dem det på en måde. Nu ved jeg godt, nu kommer du derop fra og har sikkert mange ved. Jeg har ikke været der for nylig, men nu er de i hele landet. Det er ikke fair kun at lægge dem i Nordjylland. Men det er jo et godt eksempel på, at hvis vi ikke engang tør, når vi har så mange penge til rådighed, og kunne bruge dem til at omstille en branche, så har vi jo et problem. Altså, nu har vi debatten ude i Nordsøen også, ikke? Altså, vi ved, at vi har en vindindustri i øjeblikket med en 30-40.000 arbejdspladser, og så har vi en olieindustri med omkring 4.000 arbejdspladser. Og alligevel så er det den olieindustri, vi snakker om hele tiden, ikke? På trods af, at vi ved, hvor fremtiden ligger, og vi prøver at holde hånden under den olieindustri. Altså, så der er masser af steder at tage fat. Jeg har ikke et godt svar på de spørgsmål, for jeg ved, at jeg har slet ikke svaret på det endnu, men jeg peger bare i retning af at sige, at debatten handler om, hvordan vi lægger pres på og insisterer på, at det her, det er ikke et spørgsmål om, at der er en masse mennesker, der skal miste deres arbejde, ikke? Det er et spørgsmål om at få skabt de rigtige nye arbejdspladser og bevæge investeringerne i den retning, også selvom det går ondt på den korte bane. Ja, det bliver den afsluttende. Nå, ja. Nu er jeg jo... siger den noget, den her? Kan jeg sige den noget? Ja, det gør den. Nu er jeg jo kendt som rød hund ude i byen, så det, jeg kommer ud af min mund nu, det er så lidt fjern fra mig, men det er sådan, at vi opererer faktisk i en markedsøkonomi. Og den markedsøkonomi, synes jeg godt, man kan bruge til noget her, ved at prøve at vise vejen for virksomheder og organisationer, ved at sige, prøv at høre her, der ligger faktisk et marked derude. Hele verden skal i gang med den grønne omstilling. Hvorfor skal vi ikke være de første? Hvorfor er det ikke os, der kommer med den teknologi og corner det marked og snupper de penge og snupper de arbejdspladser, der ligger der? Så det vi som organisation og det som fagbevægelsen kan gøre, kan skubbe på den udvikling. Og jeg ved, at der er jo også arbejdsgiverorganisationer inde over det her. De er faktisk en del længere fremme, end fagbevægelsen er, vil jeg så sige, fordi de har set lyset. De har altså... de vil godt det her, og de vil det også, fordi der er penge i det, det er marked. Så det, jeg tror ikke, jeg har mere. Men det har jeg, skal I bare vide, fordi I har simpelthen opfordret til, at man lige skulle melde sig til et stykke frivilligt arbejde, og jeg har nemlig lige været vidne til en stor tragedie, som har påvirket mig rigtig, rigtig meget, og det er tragedien om måltiderne i de statslige arbejdspladser. Det har været en frygtelig tragedie. Jeg har i 20 år stået ude i frontlinjen og prøvet at inspirere danskerne til at spise fantastiske grøntsager. Og så I kan nok forstå, at det har været her de sidste par uger. Jeg vil gerne, utrolig gerne melde mig frivilligt til at komme ind til broen til fremtiden og tale til fagbevægelsen om, hvor fuldstændig fantastisk vidunderligt det er at spise mange grøntsager. Så kunne vi måske lige møde hinanden der og lige få et helt andet sprog om, hvad det egentlig er. Vi skal ikke ud og tage noget fra nogen. Nej, vi skal faktisk ud og give nogen noget, som jeg kan bare sige, når man arbejder med grøntsager og har gjort det i 20 år. Alle analyser i alle de 20 år, de har sagt, jeg er dansker, jeg er frustreret over mit grøntsagsindtag, jeg kan ikke finde ud af det, jeg synes det er svært, jeg synes det er dårligt, mine børn kan ikke lide det, min hund kan ikke lide det, min mand kan ikke lide det. Hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig. Det har analyserne sagt i 20 år. Og så går man gudhjælpende ud og siger, hey, vi tager noget fra jer, og det I får, det er til at dø over. Det er trist, det er frygteligt. Så det vil jeg utrolig gerne melde mig frivilligt til at komme og snakke sammen med broen om. Fordi, vi kan godt vi kan høre, at vi kan overhovedet ikke undvære dig, Trine. Ja, så du skal jeg kan godt sætte en halvanden time af, faktisk, sådan tror jeg roligt. Sådan der.
Ja, så det var bare lige, hvis I har noget andet, hvis I vil byde ind med noget frivilligt arbejde, så er der, ja, flow. Er det i orden? Tusind tak, fordi I kom, og tak for alle de gode spørgsmål. Ja. Så må I se, om I kan komme ud af den der kravlegård, I blev puttet ind. Hvad hedder den? Gåstolen? Ja. Nu vel. Nu skal vi simpelthen have en lille videohilsen. Og den er inde fra Rådhuset. Det er simpelthen Franciska Rosenkilde, der skal trylle med sin borgmesterrumsterstang her på bæredygtighed og klima. Så vi er meget spændte på. Franciska, er du derude? Hallo? Goddag. Hun kommer lige om et øjeblik. Jeg skal lige sige, at hun er jo kulturborgmester i Københavns Kommune. Næste levende billede. Bare lige for god ordens skyld. Og hun har bondet en hilsen til os. Ja, men så skal jeg lige tænke, fordi jeg havde jo også skrevet et stykke papir om, hvad det egentlig var, jeg skulle gøre, hvis det var, der kom pinlige pauser. Er der nogen, der har noget, de gerne vil sige til den pinlige pause? Nej, godt. Så skal jeg lige se her. Jo, jeg har faktisk en idé, som jeg gerne vil dele med jer. Fordi altså, nogle gange, når man taler om de her festivaler og alt muligt andet, og vi skal gøre ting på en mere bæredygtig måde, så har jeg også tænkt, kunne man ikke bare tage noget fra folk? Altså, tage noget fra dem? Og jeg skal gøre det her ganske kort. Jeg har tænkt over, hvorfor det egentlig er, man skal på festival, man skal have et bad. Altså, det kunne man jo i princippet godt spare væk. Hvorfor skal man egentlig bade, når man er på festival? Jeg har et trick. Man skal plante urter på alle festivalpladser. Så når man går og træder derude, så dufter det simpelthen fuldstændig vidunderligt. Man kan slet ikke mærke, at alle mennesker ikke har været på bade på en festival. Og der er et andet trick, som jeg også selv bruger. Jeg kan lige vise det her. Se her, der har vi et stykke salvie, som jeg lige plukkede her til morgen. Så hvis man har en urt et eller andet sted, det kan være i en trusse, det kan være nede i BH'en, det kan være lige inde under skjorten et eller andet sted, så kan man heller ikke så godt lugte, hvordan de andre lugter, hvordan man selv lugter. Så det er også bare en måde, at ligesom man kan arbejde med naturen om, og spare på ressourcerne. Så det er bare lige et lille tip, som I lige kan tage med herfra. Og nu skal vi sige hej til Franciska. Hun er her med os i 5 minutter. Hej alle sammen. Jeg har desværre ikke mulighed for at være fysisk til stede i dag, men jeg vil alligevel gerne lige sende en hilsen til jer. For branchedagen i dag løfter en vigtig debat om, hvordan også musikbranchen kan gøre sit til, at den grønne dagsorden ikke alene er noget, vi kun taler om, men også er en virkelighed, som vi skaber sammen. Selv er jeg både personligt og politisk meget optaget af den grønne dagsorden. For jeg mener faktisk, at det er den allervigtigste dagsorden, hvis vi overhovedet skal kunne løse nogle af alle de andre problemer, vi også står overfor. Den grønne dagsorden er og må være den vigtigste. Derfor så glæder jeg mig også rigtig meget over, at I musikbranchen har taget initiativet til dette og tage det her emne op i dag. For det viser, at I ønsker at være en del af omstillingen. Og vi har virkelig brug for, at alle bidrager. Det er ikke noget, vi kan ændre fra den ene dag til den anden, og det er heller ikke noget, vi kan gøre alene hver især som politiker eller musikbranche. Det kræver virkelig et langt sejt træk, hvor vi alle bidrager. De seneste måneder, der har vi talt rigtig meget om samfundssind, men det er også vigtigt, at vi taler om samfundsmod, for vi skal skabe ændringer i samfundet. Og hvis der er noget, som historisk set har vist sig at være modige, så er det jer i musikbranchen. Jer, der aldrig har været bange for at eksperimentere og tage chancer og sætte vigtige dagsordner op. Det håber jeg, at I vil fortsætte med, også når det handler om klima og bæredygtighed. I Københavns Kommune der har vi også fokus på musikområdet og klima. Vi har nemlig vedtaget, at det skal være et kriterium for at opnå støtte som festival, at festivalerne tematiserer bæredygtighed og eller arbejder med bæredygtig produktion og afvikling af festivalen, f.eks. med udgangspunkt i FN's bæredygtighedsmål. Det gør vi, fordi vi mener, at de københavnske festivaler bør afspejle byens ønsker om at være en bæredygtig by.
at have bæredygtige kulturbegivenheder, som har fuldstændig konkrete målsætninger om, hvad bæredygtighed er, og hvordan vi bidrager til et bæredygtigt samfund. Og det betyder, at alle festivaler skal forholde sig til bæredygtighed og i videst muligt omfang indskrive det i aftalerne om tilskud. Sidste år der vedtog vi også i Københavns Kommune, at der er et forbud mod engangskrus i de københavnske festivaler. Vi laver og understøtter desuden en lang række andre lokale ting i byen. På Nørrebro har gode folk f.eks. afholdt grønne reparationscaféer på Søberiet i Blågården. Her der har man kunne komme forbi og få hjælp til at reparere sine pladespillere frem for at gå ud og købe ny. Og i Kulturhuset Indre By, der er der afholdt man sidste år en Green Friday, i stedet for den klassiske svulmende forbrugsfest Black Friday. Her der stillede man lokaler til rådighed for et loppemarked, sådan så at varer har kunne skifte hænder og forhåbentlig har et unødigt overforbrug været undgået. Det glæder mig, at de både lokale initiativer på kulturområdet, ligesom de store drøftelser som på en dag som i dag. Det er afgørende for, at vi får talt os sammen i en retning, hvor det er, at vi kan rykke også på den store klimaklinge. Vi kan alle sammen gøre noget, og vi skal alle sammen gøre noget. Og jeg kan også se på det program, I har været igennem i løbet af dag, at der er masser af gode initiativer og inspiration. Men det er også vigtigt for mig at sige til jer, at der er ingen tvivl om, at de strukturelle store løsninger på klimaområdet er og bliver et politisk ansvar. Jeg håber, at I får en række masse gode debatter her i dag og inspiration herude på Holmen. Og så håber jeg, at vi kan hjælpe sad til at skabe en grønnere og langt mere bæredygtig verden sammen. Også inden for musikken, så vi kan have en fest i fremtiden også. Tusind tak for ordet, og fortsat rigtig god dag. Så vinker vi lige. Hej hej. Ja, jeg ved ikke, det giver ikke rigtig mening at stille spørgsmål. Altså, hun kan jo ikke sige bare, men tak fordi vi har en borgmester, der sætter krav til vores lokale festivaler.